Det er Tonja. Hun er min nye roomie. Vil du ikke godt lade være, fordi jeg er her i kade? Du forhører mig. Jeg lyder ikke engang som mig. Okay, så går det bare. Ej, du må gerne lige komme her for et knus. Nej, jeg lige lader. What? Det er det her, man kalder overlevelse. Jeg kan stadigvæk dufte. Jeg tror, det er vinden, der er den her. Jeg dufter godt. Er det den dæv, du plejer at få dig? Det dufter mega godt. Ja, det er min spirtofilm. Det er den der. Ja, den. Fantasy. Den der. Ja. Åh, oh, det er godt. Ja. Den har bare en ekstra lille knude. Det er sgu da pænt. Flot. Jamen, jeg kan godt knude den lidt mere ud. Det tror jeg ikke. What? Kan vi gøre den lidt hård? Ja. Den må jo ikke bøje, for så har den ikke noget så færdig. Det er rigtigt. Så det skal være en. Vi går ind igen, fordi at det... Ja, Tille hun fik lige en idé. Tille fik en idé. Det er klart, at den flyver ikke, hvis den gør sådan her, så der skal være sådan nogle snore henover. Det er jo soleklart. Det er det. What? Tonja gider ikke. Skal vi splice en ø? Hvad var det, du sagde, den kost? Der ligger stenkast for den lille havfru. Det er rigtigt. Ad, er det dem? Det gider vi sgu da ikke. Det skal vi bruge med ud i havet. Hvor tror du? Tror du, det lå med ind i København? Nej, jeg tror, det lå sådan ude, hvor der var sådan en pæl. Det er sådan noget, der ligger der. Nej. Tonja, hvad er det, du foretager dig lige nu? Jeg fik så draget til den kæft. Skal vi ud og gøre det igen, eller hvad? Ja, jeg skal lige... Hun er meget kreativ. Skal jeg ikke finde mig? Hej, Tilde. Hej, Tonja. Jeg tænker på et tidspunkt, må jeg så ikke være med en dag? Jo. Vi vil flyve med krav, eller hvad? Ja, jeg skal flyve ham ud. Så skal vi ud og prøve at flyve krav igen. Det gik meget dårligt sidste gang. Men det går godt den her gang. Det går godt den her gang. Har Tilde lige vi har været oppe på en tryllemedicin. En tryllemedicin. Der er mørkt i Pejses stue. Det er der ikke mere. Det er det. Tilly, hvad må jeg ikke lade med lyset? Video. Er du klar, Tonja? Der var en video. Der var en video. Det er det her grønt fort. Hvad var det? Nå, skal vi gå ud? Er du med? Nej. Ej, øv. Så er vi ude og prøve igen. Den er gang med flere sure. Og Tilly, hun måler vejret. Nej, fordi vinden kommer den vej. Så den løber den vej. Og Tonja, du skal til at løbe nu. Der er altså bare næsten ingen vind. Der er sgu lidt længere. Der er sgu da en masse. Der er mere vind i min pyntør. Vi prøver en anden dag, fordi det går ikke. Det her. Ah, vi gider ikke. Åh, oh, der fik jeg ned.